Hvem skal til Folketinget og varetage vores interesser og sikre de områder, som stadigvæk forvaltes i Danmark? Det stemmer vi om i morgen. I aften har du en sidste chance for at blive lidt klogere på, hvilket parti du mener kan løse opgaven bedst. Velkommen til Folketingsvalgets partilederrunde. Partilederne, det er jer. Velkommen til. Anda Uldum, Demokraterne, så afholds vi IA. Sten Lynge, næstformand i Atassut, er med, og Kim Kielsen, Siumut, og Per Rosing Petersen, næstformand i Partiet Naleraq. Per, lad mig starte med dig. Du har selv været kandidat her. Hvordan synes du, du har klaret det? Jeg synes, både Dan og undertegnet har klaret sig rimelig godt. Vi startede sådan lidt langsomt, men det har gået virkelig godt her i slutrunden, og jeg synes, vi har klaret det meget godt. Disse respons, vi har fået, både telefonisk og gennem Facebook og e-mail og alt det der, tyder på, at vi har en vores besked, eller vores, hvad hedder det, budskab ud, er blevet hørt og blevet positivt modtaget. Kim Kielsen, har du siddet derhjemme med hænderne over hovedet, når dine kandidater har været i ilden? Nej, men jeg vil i første omgang sige, at vi skal jo lige takke dit. Der er ved at gå af nu her. De har jo lavet et godt stykke arbejde. Kandidaterne, vi har haft derinde, både fra Siumut og fra IA. Så der har været forskellige punkter, hvor de måske har gnidt lidt mod hinanden og det hele. Men de forskellige kandidater, som der har siddet derinde, Doris, Nick, Sara, Juajak, dem synes jeg, dem skylder vi lige en tak for de 4 år, som der nu er gået, og de mål, som der er blevet nået. Men med hensyn til vores kandidater, der er 5 kandidater, så jeg er ikke i tvivl. De har gjort det godt. Så Olsvig, har du siddet med hænderne over hovedet begejstring over dine kandidater? Jeg har været meget, meget stolt over vores kandidater fra Inuit Ataqatigiit. Jeg synes, at vi som parti har haft de mest håndgribelige forslag på bordet. Vi har sat dagsordenen hele valgkampen igennem, og det har været politik, vi har talt om, og ikke alle mulige underlige sager. Så det synes jeg har været rigtig godt, og jeg synes, vi har 4 kandidater, som hver især vil kunne løfte arbejdet meget, meget flot i Folketinget. Og jeg er meget spændt på at se, hvad der sker i morgen i forhold til vores kandidater. Anda Uldum, hvad har været den bedste oplevelse for dig? Jeg er lige så optimistisk, som Sara er. Altså, jeg synes også, at vi har været dem, der har vist de mest, eller sagt de mest håndgribelige ting. Men jeg er især meget stolt af vores debutanter under valkampen. Vi har 2 fra vores Demokraterne Ungdom, og så 2 fra de gamle, så at sige. Jeg synes, de hver især har gjort et fantastisk stykke arbejde, og jeg vil også takke de andre partier for en god og for det meste sober debatter, der er blevet holdt, og det skylder vi hinanden en tak. Og vi er ikke færdige endnu, jamen, så det kan nå at ændre sig. Sten Lynge, hvordan synes du selv, du har klaret det, og din makker er Jonas Nielsen? Jamen, jeg synes, vi har fået vores budskaber igennem, klart igennem. Også nogle populære, fordi jeg synes, alle partier har taget vores forslag om, at grønlandske studerende i Danmark skal kunne stemme til folketingsvalget på grønlandske kandidater. Det har taget den til sig, og i forhold til rigsfællesskabet, der har vi sagt, at Grønland og rigsfællesskabet i det hele taget står ved en skillevej. Og den skal vi forholde os til, og det vil vi arbejde for. Og det har man også taget til sig hos de andre partier. Og der har det været meget ops på, at vi kræver nogle faste pladser, som man kan få på 3 forskellige veje. Kim Kielsen, så lidt mere ind i politikken her. Alt ser ud som om, at de her mandater, som vi sender afsted i morgen, de bliver afgørende for, hvem der kan sætte sig i stolen som statsminister i Danmark. Det er meget tæt. Det er et drama dernede sydpå. Det giver jo også nogle muligheder heroppe. Har du et stykke papir, hvor der står på, hvilke ting du vil have gennemført? Hvilke krav har du for ligesom at pege på Helle Thorning? Selvfølgelig har vi nogle krav, og de er også blevet nævnt under valgkampen. Der er nogle forskellige mål, vi gerne vil have. Man skal gå ind og indfri og i den, hvad kalder man, den kommende valgperiode. Og selvfølgelig har vi jo sagt, at vi går ind og så peger på en socialdemokratisk ledet regering, og vi har stadigvæk i de forhandlinger, vi kører sammen med finansloven i Danmark, der er vi med i det forskellige arbejde og det hele. Så vi støtter op om den
afdeling, som vi er i gang. Men er, og den, samtidig, er den at bestemme gratis? Hvis nej, man... nej. Der er selvfølgelig forskellige mål, vi skal have. Vi skal have bedre forhold for dem, der er i anstalterne. Vi skal have, det er både ansatte og det er dem, der er indsatte. Vi skal have bedre boligforhold for de studerende dernede. Og det skal jo gøres sammen med vores uddannelsesminister heropfra, også i forskellige samspil med hinanden. Og bedre kår for de udsatte i Danmark. Hvad er det allervigtigste? Der er jo, de er jo vigtige alle sammen, de forskellige punkter, som vi går og nævner, som vi har nævnt her i vores valgavis. Det synes jeg, og igen, de mål, som vi skal gå ind og sætte, det er jo også de der 32 punkter, som vi skal, eller mål, hvad hedder det nu, områder, vi kan overtage og det hele. Den måde, vi skal ind og gøre det, vi skal gå ind og gøre forarbejdet nu. Fordi nu skal vi begynde at tage lige så stille over, fordi vi er i den retning nu, med at skal være et selvstændigt land og det hele på den måde, så skal vi gå ind stadigvæk og køre sådan. Per Rosing, hvad står der på dit stykke papir, hvis det bliver dig? Jeg ud af de 179 mandater, der kommer ind i Folketinget, der er der ikke nogen speciel label, hvor der står, at Grønland ikke må være med til at vælge en statsminister. Selvfølgelig skal vi bruge vores indflydelse. Der er 86. Det vender vi tilbage til. Nu er der en situation, som vi kan udnytte. Ja. Hvad vil du udnytte den til? Vi har tre mærkesager, som vi finder yderst vigtige. Det er den der afgift i stedet for bloktilskud på 15 milliarder om året i løbet af 10 år. Det er en ting, som vi stiller i meget, meget som en af vores prioriteringskrav. Udover det, der har vi udenrigspolitikken, som skal tilbageføres til Grønland. Og så er der et andet ting, det er, at man igennem den sidste valgperiode her har hørt statsministerens fortælle. Men det er jo alle ting, der enten kræver en ophævelse af selvstyreaftalen eller en ophævelse af rigsfællesskabet. Det er fuldstændig underordnet, fordi vi har jo selvstyrekommission forslag, hvor jeg mener samtlige partier, jeg kan ikke huske, om demokraterne er med, men er med på, at vi laver en selvstyrekommission, en grundlovskommission. Og det betyder jo, at vi er på vej hen mod selvstændighed. En anden ting, det er, at det vender vi tilbage til, Sarah Olsby. Hvad står der på din side? Jeg har tre helt konkrete ting, som vi tager med, som er nogle af vores mindste krav. Det vil sige, at vi har også alle mulige andre ting ud over det. Men de her tre ting, det er det, vi har skrevet ned, og som vi er enige om i Nødderdrætighed, at vi tager med til bordet her i morgen, eller i overmorgen, når valget er afgjort. Den første ting, det er, vi kan tydeligt se, at servicekontrakterne på Bidufik ikke er nok. Vi er nødt til at gå ind og se på selve forsvarsaftalerne med USA. Det vil sige aftalerne mellem Grønland, Danmark og USA. Og vi er nødt til at genforhandle dem, sådan så vi ikke længere er afhængige af skiftende servicekontrakter. Den anden ting, det er et helt klart krav, som handler om, at vi kan få alle de gode forslag, der er på bordet her igennem i det daglige arbejde i Folketinget. Det er, at vi sidder direkte med til finanslovsforhandlingerne. I dag er det sådan, at et parti kommer igennem et andet parti, hvis man samarbejder med et dansk parti, mens vi som for eksempel fra Inuit Ataqatigiit har lagt mærke til, at selvom vi har siddet og været et af de afgørende mandater for en rød regering, så har de været meget langsomme til at indbyde os til finanslovsforhandlinger. Vi skal med fra start på lige fod med de danske partier. Den tredje ting, det er, der kommer nogle vigtige forligsforhandlinger i den her valgperiode. Kriminalforsorgen, som vi alle sammen vil gøre noget ved. Der kommer forligsforhandlinger, hvor man laver et 2-3-4-årigt forlig, alt efter hvad man kan blive enige om, hvor man kommer til at gå ind og kigge på specifikt de ting, som vi alle sammen gerne forbedrer på anstalterne, anstaltsbetjentenes uddannelse osv. osv. Der skal vi også sidde direkte med ved bordet. Vi vil ikke bare sidde og forhandle igennem et andet parti. Det samme gælder forsvarsforliget, som også skal genforhandles i løbet af de næste år. Er det ultimative krav for, at de kan få din, og I bakker op om deres kandidatur? Det her, det er helt rimelige krav, som jeg tror, alle partier i Danmark kan forstå, at vi stiller. Og jeg har også den erfaring fra Folketinget. Men er det ultimative? Jamen, det er nogle store ønsker, vi har, og vi har de tre meget bastante krav, som vi kommer med, når vi tager ned til Danmark på fredag med den kandidat, der nu bliver valgt. Og det bliver nogle krav, som vi vil gå meget langt for at få indfriet. Hvor langt kan man presse citronen, Steen Lynge, for at få sine krav igennem? Jamen, jeg synes, at Grønland står i en helt speciel situation, som landet kun har oplevet to gange. Det er at kunne være med til at udpege, hvem der skal danne regering. Men den har vi mistet, fordi ifølge nyhederne i Danmark, der er det kun Færøerne, der har den afgørende stemme fra i morgen af. Fordi Grønland allerede på forhånd har tilkendegivet, i hvert fald hos de andre partier, at man vil arbejde
sammen med den røde blok. Det er kun Adassu, der giver reel mulighed for at være sikker på, at man vil pege på den blå blok. Så derfor har vi... Men den stemme er vel heller ikke gratis. Hvad vil I kræve for det betyder, at pege på? Vi kan fremsætte nogle krav i forbindelse med forhandlingerne. Og der vil vi, for at skabe arbejdspladser her i Grønland, arbejde for, at en investeringsfond mellem Danmark og Grønland bliver etableret hurtigere. Sådan så, at vi åbner op for at udnytte råstofferne hurtigere, sådan så at vi kan få gang i økonomien i Grønland. Det er det første krav. Og i forhold til kriminalforsorgen, der vil vi også fremsætte det samme ønsker og krav. Og som det tredje, der vil vi fremsætte et krav om, at vi skal have nogle pladser i tre meget vigtige udvalg. Det er udenrigs- og forsvars- og justitsudvalgene. Det kan vi få ved et samarbejde fra valgperiode til valgperiode. Men fremadrettet, der vil vi også sikre, at nu, som jeg har sagt, at rigsfællesskabet står ved en skillevej, så skal vi kigge fremadrettet. Det vil sige, at vi skal fremskynde eller igangsætte et arbejde, kommissionsarbejde, der skal se på rigsfællesskabet og hvordan det kan se ud fremadrettet. Anda Uldum, Demokraterne har heller ikke ville pege på nogen. Hvad har I med på jeres papir? Først og fremmest så vil jeg gerne udtrykke min taknemmelighed for, at det, der står i vores valgprogram omkring investeringsfond, at der allerede er grobund for et godt samarbejde mellem partierne. Jeg har lagt mærke til, at det er næsten alle partier, der er enige om det. Men det vigtigste for demokraterne, det er at arbejde for at fremme de grønlandske interesser. Det er fuldstændig underordnet for demokraterne, hvem danskerne vælger som deres statsminister. Det føler vi ikke nogen forpligtelse over for, at vi skal sidde og vælge, hvem der skal være statsminister i Danmark. Det er dansk interesse. Kan du konkretisere, hvilke krav der du har? Jamen, vi vil prøve at danne rammer for, hvordan vi kan skabe vækst i Grønland ved hjælp af rigsfællesskabet, en styrkelse af rigsfællesskabet. Vi vil undersøge mulighederne for, hvordan vi kan få noget mere eksport via Danmark. Vi vil ud i verden, vi vil igennem Danmark. Danmark har nogle udmærkede samarbejde med en masse lande. Det er særlig konkret. Jeg synes, det er meget konkret, at vi vil prøve at skabe et mere globalt Grønland via Danmark, via det rigsfællesskab, vi har. Men jeg vil så også sige, at vi bliver rigtig, rigtig dyre, hvis vi bliver stemt ind. Altså, vores stemme, den er ikke så billig, som visse andre partier, der allerede har peget på bestemte partier. Fordi vi er nødt til at skabe noget vækst i det her land, for at vi kan hjemtage de 32 sagsområder, som vi mangler at hjemtage. Men det vigtigste er også, de sagsområder, som Danmark har, der er vi nødt til at holde dem i ørerne og minde dem om, at dem vender vi også tilbage til lidt senere. Så hvis vi er gået til valg med et slogan, der også hedder det, den frie grønlandske stemme, tror jeg det er. Kan man forestille sig, at I går over til blå blok, hvis de giver jer mere end rød er villig til? Først og fremmest vil jeg sige, at vi har jo været en fri stemme, lige siden vi fik vores allerførste mandat i Folketinget i 2001. Da dannede vi nemlig den nordatlantiske gruppe, netop fordi vi ikke ville være bundet til nogle bestemte danske partier. Så det at være en fri stemme hos os, det er ikke noget nyt. Det har vi været hele tiden. Der skal ikke være nogen tvivl om, at vi håber da rigtig meget, at de røde vinder. Vi ligger et eller andet sted mellem Enhedslisten og SF. Det er vores ideologi. Men vi skal også kunne forhandle, hvis de blå går hen og vinder rigtig stort. Det er jo det, vi er i Folketinget for. Vi håber da selvfølgelig, at det bliver en rød regering, men vi vil ikke sidde og tale den ene eller den anden statsministerkandidats sag. Det mener vi ikke er vores opgave. Kim Kiesen, I har historisk haft et tæt samarbejde med Socialdemokratiet, og det har vel været givet for Siumut, men det er vel svært at se, hvor givet det måske har været for Grønland. Nej, det vil jeg ikke sige. Du kan jo gå ind og kigge på, hvordan de forskellige målsom, der blev indfriet de sidste par år og det hele. Så det synes jeg, det er en lidt undertoner, siger det sådan. Og så med hensyn til, hvis man går ind og siger, at de blå vinder stort, det er altså det
89 og 90, det er nummer, mandat nummer 90, der tæller, hvis man er tunge på vægtskålen. Og det er det, man skal gå ind og kigge på. Hvis vi er tunge på vægtskålen, så nytter det ikke at sige, jamen, jeg er en fri stemme rundt omkring og det hele. Hvor kan du så stole på vedkommende? Hvornår kan du stole på vedkommende? Hvis du er lige pludselig nummer, stemme, nummer 95 og 96, hvor er vi så henne? Så derfor, vi har tilkendegivet vores kulør og vores samarbejdspartner, plus vi har været med inde i de forskellige finanslovsforhandlinger, der kører videre nu her i Danmark. Og den linje, den kører vi. Også selvom det bliver et, hvad hedder den, hvis du går ind og bliver et mindretal i rød blok, så har vi allerede sagt, vi er inde her. Men er du ikke bange for, at Socialdemokratiet kommer til at tage jer for givet? Her, de skal vide, hvor vi står. Men igen, vi har krav, som vi også har sagt, at vi har masser af krav, som det skal, vi kan gå ind og diskutere, hvordan og hvorledes. Men hvornår de skal måles, og hvornår de skal indfries, og det hele, det er jo det, de forskellige, hvad kalder man, forhandlinger kommer til at dreje sig om nu her. Men igen, vi har tilkendegivet kulør, og jeg synes, det er lidt med Anta, hvor han går ind og nævner lige kort, at det er sådan, at man allerede har gjort sådan, at det er billigt. Det vil jeg ikke sige. Det er at bekende kulør med det samme, sådan så de ved, hvor de forskellige mandater står henne. Sten, du har markeret. Jamen, jeg vil bare gerne lige sætte spørgsmålstegn ved det, man siger, at man er en fri stemme, og man ikke vil være med til at beslutte, hvem statsministeren skal være. Det mener jeg er helt utroværdigt, fordi vi siger på forhånd som parti, vi vælger Lars Løkke, fordi vi står for samme værdier, men vi har stadigvæk nogle krav. Jeg synes, at man ikke kan sige, vi vil ikke bestemme, hvem der skal være statsminister, men vi vil gerne fremsætte krav. Hvor troværdigt er det? Utroværdigt, tager Olsvig. Jeg kan komme med nogle helt konkrete eksempler på, hvad det betyder, når vi siger, at vi er en fri stemme. I den her overståede valgperiode, der var der på et tidspunkt en situation, hvor færingerne havde en meget, meget, meget svær sag i forhold til makrallerne. Der gik vi straks ind og støttede færingerne, selvom det gik imod den siddende røde regering. Det er det, det handler om at være en fri stemme, at man har mulighed for at stemme, som man vil, i udvalgsarbejdet og i salen, fordi man ikke har bundet sig politisk til nogle danske partier. Så er det jo noget andet, hvem man sympatiserer med. Vi sympatiserer selvfølgelig med det røde, vi er et rødt parti, men vi er nødt til at kunne stå frit i forhold til at stemme efter vores egen politiske overbevisning, uden at skulle påvirkes af, hvordan danske partiers politiske overbevisning er. Har Steen Lynge ikke en pointe, når han kalder det utroværdigt, at I ikke vil pege på, hvem, der er vel et værdigrundlag, som også Kim Kielsen er inde på? Vi vil sælge vores krav aller dyrest. Det gør vi ved, at vi står i en situation, hvor vi kan være vægten eller tung på vægtskolen. Vi ved, hvordan det færøske mandat er sådan fordelt sådan rimeligt. Og der er 86-89 lige på nuværende tidspunkt. Det gør jo, at de to grønlandske mandater har en altafgørende indflydelse på, hvem der kommer til at være statsminister. Og det skal jo udnytte ved at komme med nogle helt høje krav. Og jeg er fuldstændig kold, hvis jeg kan opnå det krav på vegne af Grønland, om jeg stemmer på Lars Løkke eller Helle Thorning. Hvis jeg kan få det højeste krav igennem, så stemmer jeg på pågældende. Anta Uldum, Sjúrður Skaale, tror jeg han hedder, fra Færøerne, har også været ude og sige, at man må ikke udnytte den her situation til at true sig til noget. Men er det ikke det, I er i gang med? Jeg skal lige pointere, at der skal ikke herskes nogen tvivl om, at demokraterne er lige så blå som landstyreformands anorak og min skjorte. Det skal der ikke herskes nogen tvivl om. Men når demokraterne kommer ind i Folketinget, så er demokraterne Grønlands stemme. Det er ikke demokraternes stemme, der kommer til at arbejde som sådan i Folketinget. Vi vil gerne være Grønlands stemme. Vi vil fremme grønlandske interesser. Det må være det vigtigste, og så må det være underordnet. Og det synes jeg stadig. Det jeg synes ikke, det er demokraternes pligt at pege på, om det skal være en blå eller en rød, eller en lyserød eller en grøn statsminister i Danmark. Det er dansk indrigsanliggende, synes vi. Så jeg synes, det der med, at man har bundet sig op på et parti og er nødt til at følge dem hele tiden, det giver et mindre, hvad hedder det, albuerum. Og det albuerum, vi vender det tilbage har vi behov for til det her, fordi vi har faktisk snakket med et par af de ældre folketingsmedlemmer, nemlig Gubi Kleist og Lars Emil, om, hvordan det er, man egentlig gebærder sig i Folketinget. Det klip kommer her. De skal repræsentere Grønland som helhed, og det grønlandske folk som helhed. Altså i modsætning til arbejde i Inatsisartut, hvor de enkelte politikere repræsenterer deres respektive partier,
Der er det i langt højere grad en samlet repræsentation. Altså, når man er valgt for Grønland, godt nok på en partiliste, der skal man repræsentere hele Grønland og hele det grønlandske folk. Altså ikke tage sine partipolitiske slagsmål med i Folketinget. Dem skal vi holde her hjemme i Grønland. Altså, det er jo meget vigtigt, at man er åben for samarbejde og har evne til at snakke med alle i Folketinget, alle partierne og også regeringsmedlemmerne. Skal samarbejdet være mere venligt eller mere aggressiv? Jamen, det er jo klart, at hvis man er i stand til at snakke med folk, og man kan måske sige, at man kan jo ikke stå og skælde folk ud og samtidig bede om hjælp. Så man bliver nødt til at have en attitude, som er imødekommende og åben, og på den måde inviteret til samarbejde. En attitude, der er imødekommende åben, Per Rosing, det er vel ikke ligefrem den attitude, du har lagt for dagen nu her? Jeg er altid åben, og jeg er ligefrem. Og jeg til enhver forhandlingssituation, måler jeg temperaturen i et forhandlingslokale, og så ser jeg, hvordan og hvorledes jeg skal gebærde mig. Om det er på den gode eller den hårde måde, det er fuldstændig individuelt for hver forhandlingssituation. Så det, jeg har været formand for flere udvalg, og jeg har klaret mig ganske udmærket. Så det, jeg kan sagtens være diplomat, og jeg kan også være en hårdfør forhandlingsleder. Så altså, I er vel også på vej ud i noget, der måske ikke minder om det, som jeres tidligere formand mener, I skal gøre? Jeg har meget klart sagt, at vi er jo et rødt parti. Vi håber, det bliver en rød regering i Danmark, fordi det er der, vi ligger rent ideologisk. Vi vil bare ikke binde os til noget bestemt dansk parti, fordi så sidder vi og skal arbejde igennem dem, i stedet for at sidde direkte med ved bordet. Vi vil sidde direkte med ved bordet, og det er også det, vi har opnået rigtig mange sager, men vi vil opnå det endnu flere sager. Det, jeg også gerne lige vil sige i forhold til det her med at kunne samarbejde med alle i Folketinget, det er jo også det, det handler om i hverdagen. Vi har jo for eksempel kunne få så forskellige partier som Enhedslisten og Dansk Folkeparti til at mødes om selvskin. Vi har kunne få alle mulige partier, som ikke sad i regering, til at gå med os i forhold til at presse på i forhold til Bidufix-sagen, udenom regeringssamarbejdet. Så det er jo også fra sag til sag i Folketinget, at vi skal kunne agere frit, uanset hvilket valgforbund vi ender med at sidde i. Det er jo det, der handler om, når man er grønlandsk medlem. Det er jo ikke at skulle sidde med til et eller andet bestemt partis gruppemøder, og så tror man får en hel masse ting igennem det. Kim Kielsen. Ja, nu her igen. Hvis der er så 595 mandater, og man siger, at man er den frie stemme og det hele, hvor meget betydning har det så? Du bliver bare sat ud på et sidespor. Vi vil gerne sidde med, og vi vil gerne have mulighed for at sidde i de forskellige udvalg, og derfor har vi sagt, vi laver et teknisk samarbejde med Socialdemokratiet, og den holder vi ved. Og samtidig så vil jeg også sige, hvor det ligesom blev kort nævnt med en tung sag med hensyn til makrel og det hele. Ja, de havde en fri stemme dernede i Danmark, og de var forskellige ting, der blev sagt. Men hvem var det, der sagde, at de fik lov til at indhandle herop, hvis de skulle være kommet i land herop? Den mulighed, den var der. Det var en sjovmiddelig regering. Så de forskellige ting, dem skal man også lige huske at nævne. Med hensyn til selskin, det er alle partier herop, der har været med. Det er jo ikke kun IA. Det er alle partier, der har lavet deres forarbejde rundt omkring. De forskellige ting, man skal jo ikke kun sige, at det er noget, vi har gjort. Nej, det er blevet gjort i fællesskab, og det er også blevet gjort med baglandet i orden fra Grønlands side, der er bakket op om fra de forskellige regeringer. Det synes jeg, det er sådan, vi skal gå ind og sige, det forskellige samarbejde. Og så igen, hvis du ved, hvor vedkommende står... Men er det ikke vigtigt, at kunne komme ind og samarbejde med en lang vifte af danske partier? Jo, det gør du jo også automatisk, selvom du sidder i en socialdemokratisk ledet regering, eller hvis du lige pludselig er en blå blok, der leder det hele, så har du allerede gået ind og sagt, du har bekendt din kulør, og du samarbejder teknisk med dem, og der er derfor stadigvæk større muligheder for at få en stemme ført igennem på den måde, ved at der er flere mandater, der kan høre sådan til. Plus, de ved igen, her, det er din troværdighed for inden for partiet, der holder ved sådan. Alda Ullum, Berlingske har offentliggjort en undersøgelse her for et par dage siden, som viser, at i Danmark går man ind for rigsfællesskabet, og det er fint nok, men man forholder sig skeptisk til rimeligheden i, at de nordatlantiske mandater skal være med til at afgøre, hvem der skal være statsminister i Danmark. Kan du forstå den skepsis, som der er i den danske befolkning?
Jeg må jo bare tage den til efterretning. Jeg kan ikke gøre andet. Men når det så er sagt, så med hensyn til de forrige medlemmer som Folketinget, som var ind og tale om samarbejde, så har demokraterne jo om nogen vist, været bannerfører for et samarbejde. Lad os tage et eksempel forrige valgperiode. Det var, vi samarbejdede med Inuit Ataqatigiit og Kattusiqatigiit Partia den her valgperiode med Atassut og Siumut, kommunen IA og Atassut. Altså, vi kan samarbejde med alle. Vi har set de knidninger, der har været mellem de to store partier, som har givet genlyd på Færøerne, hvor vi har været ude og sige, at vi gerne vil genskabe den nordatlantiske gruppe, sådan så vi kan bevare den der fælles stemme og det stærke samarbejdsånd, der har været. Men færingerne siger, så længe der er nogle partier, som ikke kan samarbejde, så kan de ikke se formålet med det. Og det er så beklageligt at skulle stå og forsvare sådan nogle ting, fordi vi er samarbejdsvillige partier, så at det skal fylde så meget uden for landets grænser, det er dybt beklageligt. Sten Lynge, kunne man forestille sig et eller andet scenarie, hvor man ikke blandede sig i, hvem der blev dansk statsminister, men lod det være op til de danske vælgere? De blander sig jo heller ikke i, når vi vælger formand til Naalakkersuisut. Nej, sådan hænger det ikke sammen med grundloven og så Folketinget. Grønlandske medlemmer er på lige fod medlemmer som det danske. Så vi vil tage ansvar. Men jeg synes, det er en naturlig udvikling, der er ved at ske med hensyn til, at befolkningen i Danmark tænker sig om og siger, jamen, er det rimeligt, at grønlandske eller nordatlantiske medlemmer skal udpege? Fordi vi er en rivende udvikling. Vi, som sagt, vi står ved en skillevej. Vi skal til at... Så på sigt vil du godt overveje... Det er det, fordi vi skal til at se på, hvordan vores rigsfællesskab skal formes, hvis det skal hænge sammen, også i fremtiden. Hvad tænker du, Sara Olsvig? Sådan som grundloven er i dag, altså den danske grundlov, så er det jo sådan, at vores medlemmer af Folketinget er medlemmer af Folketinget på lige fod med alle danske medlemmer. Og der skal vi ikke begynde at pille ved de rettigheder, vi har der. Når vi skal sidde i Folketinget, så skal vi også kunne agere på lige fod med de danske medlemmer. Er du enig, Per Rosing? Det er jo det samme. Det er lidt det samme, som vi har i Netzer. Det vil være det samme som at sige til vores dansktalende medlemmer, altså jeg må ikke være med til at vælge Naalakkersuisut. Det er jo lidt mærkeligt, ikke? Så selvfølgelig, der står ikke nogen label, hvor der står, at vi må ikke være med til at vælge en statsminister. Vi skal bruge vores indflydelse. Er du enig? Selvfølgelig gælder rettighederne. Grundloven, det er hovedloven af alle love i Danmark. Og der står ingen steder, at Grønland ikke kan være med til at vælge. Rettighederne gælder for en folkevalgt også. Vi stopper den her runde her, og så går vi videre til noget andet. Den kommer der. Der var den. Der er stadigvæk 32 sagsområder, der forvaltes i Danmark. Og hvis I kigger med her, så kan I se, at nogle af dem kommer op her. Og de kommer der. Det er blandt andet Kriminalforsorgen, Politi og Anklagemyndighed, Retspleje, Kriminalretten, Udlændingeområdet, Personretten, Føderetten, Luftfart, Sikkerhed til Søs. Der er 32 områder alt i alt, Ander Uldum. Hvad for nogle områder synes du, det går værst med? At de områder, som Danmark bestrider, ja. Jeg må sige, at under den her valgkamp, der har vi påpeget retsområdet adskillige gange. Kriminalforsorgen, og så har vi også været ind og været fortaler for, at politiet i Grønland også får de samme gode arbejdsforhold, som de har i Danmark, som minimum. Altså, det kan ikke passe, at fordi... Det foregår tilfældigvis i Grønland, så skal det være et langt lavere niveau, end hvad det er i Danmark. Så som minimum samme niveau, som de har i Danmark, det er kun på sin plads. Så Aalsby, hvad tænker du er det, hvor der skal fokuseres først og fremmest? Kriminalforsorgen og retsvæsenet har sejlet i mange år. Det har vi arbejdet meget intensivt med først med samrådet med justitsministeren og lagt kæmpe pres på i den her valgperiode. Der er sket nogle ting, men der er ikke sket nok. Og det er også derfor, vi siger, at i forhold til kriminalforsorgsforliget, som nu skal genforhandles, der bliver et af vores krav, at vi sidder direkte med ved bordet, sådan så vi netop kan få rettet op på forholdene på anstalterne. En anstalt i Sisimiut for eksempel, som er i en gammel barak,
hvor gangene er for smalle i forhold til sikkerhed. Anstaltsbetjentene, som har dårligere uddannelse og dårligere lønforhold end danske anstaltsbetjente, på trods af, at vi får et nyt lukket fængsel, hvor forholdene måske endda kan blive næsten værre end på danske fængsler. Det her, det skal rettes op. Men I har selv siddet med et af mandaterne i Folketinget. Hvorfor har det fået lov til at udvikle sig til vi det her? Vi har kæmpet rigtig hårdt for at få de her ting igennem. Men der vil jeg så også bare lige sige, måske kunne vi have opnået mere, hvis ikke Siumut på forhånd havde solgt sit mandat til Socialdemokraterne i 2011, for de har jo siddet som det 90. mandat. De havde jo ikke flertal i Danmark til valget i 2011. De havde kun 89. Så vi fra Grønland havde jo det 90. mandat. Måske skulle vi have været inde og kræve nogle flere ting. Derfor vil vi også tage kontakt til det andet mandat, der bliver valgt ind i morgen aften, sådan så vi fra Grønland, inden vi tager afsted på fredag, får koordineret, hvad det er, vi skal ind og have. Kim Kielsen, får du selvfølgelig lov til at reagere på? Jeg synes selvfølgelig, det er utroligt, hvor meget vaskende fingre der er her. Vi skulle jo næsten have en håndvask over til IA, fordi det synes jeg. Men med hensyn til det her med retsvæsen og det hele, selvfølgelig er det et sted, der sejler, og det er også blevet påpeget. Og det er samme statsminister har direkte fra den danske talerstol været inde at sige, det er et område, vi skal gå ind og lave noget ved. Der er for stor, hvad hedder det nu, forskelle og det hele. Men igen, man har jo igen forsøgt at minimere de sager, der ligger der, man har lavet ekstraordinære indsatser. Du har lavet retsvæsenskommissionen med de forskellige betænkninger, og derfra har man så gået videre med at lave alt muligt. Igen, retsvæsenskommissionens betænkning fylder jo lige så meget, som du næsten er. Men I har siddet på det andet mandat sammen med IA. Hvorfor har I ikke fået forbedret de forhold for længst? Hvordan kan du forbedre noget fra den ene dag til den anden? Det vil jeg gerne se her. Det er det eneste, vi gør. Vi har skiftet fire år. Vi har i hvert fald haft nogle forskellige mandater, som har været gået ind og påpeget de forskellige situationer, og hvor man så går ind og siger, vi laver nogle forskellige indsatser på det forskellige område. Derfor har man så også fået nedbragt sagsakterne her på de forskellige steder, plus man har nedbragt anstaltsmængden, dem der skal i anstalt, dem har du også fået nedbragt. Der sker noget, men igen, det sker ikke kun her i byen, der bliver jo lavet forskellige, hvad hedder det nu, midlertidige anstalter forskellige steder, som man har anvendt og så kørt ned på det. Men sagsantal, det er stadig for højt, og det er stadig ikke i gang med, at man nedbringer det. Og det skal nedbringe sådan, så en gerningsmand, der laver noget, umiddelbart efter han er dømt, så er det ind og så afsone. Og så skal forholdene, kårene blive bedre, som IA også har sagt, og som demokraterne også har sagt, og Siumut også har sagt. Kårene for de forskellige ansatte, der er der, skal være bedre, men det kårene skal også gælde godt for de indsatte. Så lad os lige høre udefra her. Er det fordi, vi er for sløve betrækket, de folketingsmedlemmer, vi sender ned, eller ligger fejlen hos Danmark? Altså, jeg synes, det er klart indikeret, at der kræves noget nytænkning. Det kræves, at vi lader være med at gøre, som vi plejer at gøre. En ting med hensyn til den diskussion, det er, at det skal vi lige huske, at faktorens orden er ikke ligegyldig. I henhold til folkeretten, der har hvert folk har ret til selvbestemmelse. Den har Danmark også ratificeret, så det der med, at man skal gøre krav på nogle ansvarsområder, det er jo fuldstændig omvendt rækkefølge. Det er en naturlig ting for et folk, at de har krav på det. Nå, vi kan jo også bare tage dem her hjem. Ja. Det bestemmer vi jo selv, hvornår vi vil gøre, og hvordan vi vil gøre. Det er der godt. Ikke nogen, der forhindrer os. Det vil jeg bare lige tage med i. Det skal vi lige huske på. En af de vigtigste ting, som du nævnte for Bartina Lach, er udenrigspolitikken, som vi også har tilkendegivet. Udenrigshandel, samhandel, hører unægteligt sammen med udenrigspolitik. Og men det kræver jo, at vi får selvstændighed, og det kræver en grundlovsændring. Det er vel ikke realistisk? Vi har altså grundlovsændringer. Lige nu her i hvert fald. Danmark kan lave alle de grundlovsændringer, som de har lyst til. Vi har fra selvstyreloven fra 2009 ret til at lave vores egen grundlovskommission, og det er påtænkt, sådan som jeg hører de andre partier også, at det vil vi starte med, eller hvad en beslutningsforslag her til efterårssamlingen, som vil gøre, at der bliver lavet en selvstyre, eller grundlovskommission, en grønlandsk grundlovskommission. Stine Lynge, Adasut, hvad tænker du om de her områder? Hvor er det, I vil prioritere, at her der skal gøres noget? Vi skaber arbejdspladser i Grønland. Det vil vi arbejde for i Folketinget. Men det er ikke et sagsområde, der bliver forvandlet for Danmark? Nej, det er det ikke, fordi man kan ikke starte en sagsområde op alene og prioritere det. Der er så mange sagsområder, vi skal have kigget på, men det er vores rigsfællesskab, vi skal have kigget på, fordi hvis det ikke skal falde sammen i fremtiden med selvstyreønsker, både fra den ene og den anden side, og så
dansk befolkning, den begynder at stille spørgsmålstegn ved, jamen skal det nordatlantiske mandater kunne udpege vores statsminister? Det er sådan nogle ting, der det begynder at komme op. Det skal vi tage hånd om. Vi skal kigge på området fremadrettet, hvordan vi kan indrette vores rigsfællesskab. Men hvis du skal sælge, ja, hvordan er det, I vil indrette vores rigsfællesskab? Jamen, det er jo det, vi skal aftække. Hvilke tanker er der? Fordi selvstyre ønsker fra Grønland, Færøerne, og så andre ønsker fra den danske befolkning i forhold til folketingsmedlemmer. Det skal vi have løst op på, sådan så at vi kan indrette vores samarbejde på den bedst mulige måde. Og det skal vi inddrage alle dele af rigsfællesskabet. Og det er vigtigt at kigge på det nu, i stedet for at vente indtil problemerne er så høje, at vi ikke kan løse det. Men det lyder lidt stort, lidt fluffy. Det er hvor vi starte? Det lyder stort. Vi skal starte med en kommission, der skal arbejde for at afdække forskellige ting, og det kan jeg ikke ramse op her. Ja. Kim Kielsen, du er markeret. Ja, med hensyn til de forskellige områder, som vi skal gå ind og overtage det hele, så er det jo vigtigt, at vi går ind og kigger på, hvordan er standen på de forskellige områder. Den skal jo ikke forfalde og det hele, og vi skal sørge for at få løftet op i de forskellige standarder, som er i hele rigsfællesskabets interesse, hvordan og hvorledes de er. Så du skal hele tiden ind og overveje, hvornår er vi klar til at overtage de forskellige områder, og hvorfor en skal vi tage i første række? Det er det, jeg tænker på, og hvad for en synes du, det er retsvæsenet? Nej, det er retsvæsenet. Igen, den vil jeg nok lige vente med, fordi hvis du går ind og kigger på retsvæsenet, så er der alligevel 16 områder inden for retsvæsenet, du skal gå ind og kigge på. Der er både politi, der er alle mulige andre forskellige ting der, du kan gå ind og kigge på. Her, beredskabet skal jo også op under en diskussion nu her. Den har de jo selv sagt for Rigsrevisionen, at den ikke er særlig holdbar nu, så den skal man jo også gå ind og ændre på. Så der synes jeg, at det skal vi være med til at arbejde, hvad kalder man det, i den positive retning og for, igen for bedre forhold inden for det grønlandske rigsfællesskab. Den her valgkamp har også handlet meget om at hjemtage områder frem og tilbage. Hvis man nu kigger lidt bredere på det, så har vi haft selvstyre i 6 år nu. Vi har hjemtaget et område på de 6 år. Vores økonomi har det ikke specielt godt i øjeblikket. Der er jo ikke udsigt til, at vi lige hjemtager en masse områder lige her om straks. Så i virkeligheden så handler det her valg vel om nogle andre visioner. Vi skal ned der, vi skal sidde der i 4 år. Hvad er det for en vision, IA har på det område? Det er derfor, vi skal sikre os, at vi sidder med ved forhandlingerne, så vi kan sikre os, at de 32 sagsområder, som er tilbage, varetages i tilstrækkelig grad, så vi sikrer os, at den danske stat lever op til bestemmelserne i selvstyreloven, som handler om, at sagsområderne skal højnes til en standard, som tilsvarer den danske, før vi kan hjemtage det. Jeg tror godt, man kan sige, at Danmark jo sådan set ikke har den store interesse i at sidde og varetage de her sagsområder på den bedste måde. Det er jo derfor, vi har foreslået, at vi speeder processen op. Men det har alle partierne jo her sablet ned, vores forslag om en minister for rigsfællesskabet og Arktis. Men de har ikke fremlagt nogen anden måde, de vil arbejde for, at de her sagsområder så hurtigere og bedre bliver varetaget. Så for os handler det om, at vi kommer ned og presser på, så de her sagsområder bliver varetaget. Men vi skal også hjemtage dem, der giver penge i kassen. Vi kan godt begynde at hjemtage dem. Så, og der ved vi jo, at det er begyndt med for eksempel udlændingeområdet, og vi skal også se på veterinærområdet, så vi kan have kontrol over vores egen veterinærområde i forhold til eksport. Så lad os hjemtage dem, der giver penge i kassen, men dem, som koster rigtig mange penge, og som ikke er varetaget godt nok, der skal vi finde nye metoder til at presse på, og der er vi det eneste, der er kommet med et konkret forslag. Ander Ullum? Jeg synes, det er noget værre brøv. Altså, vi har været så mange gange frem med den her investeringsfond, hvordan vi kan prøve at skabe noget vækst i Grønland, så vi kan få råd til at hjemtage de her områder, og så vi kan styrke de områder, vi allerede har hjemtaget. Vi skal lære de fejltagelser, der er begået historisk. Vi har hjemtaget forfaldede områder. Helt ærligt, det kan vi gøre bedre. Det handler vel ikke så meget om at hjemtage, det handler vel om at lave en anden strategi. Det er fuldstændig, som jeg igen sagde, altså, det er nytænkning, vi skal igennem. Det der med, at vi skal gøre, som vi plejer at gøre, det dur simpelthen ikke. Det har 30 års rigsfællesskab eller folketingsmandater og alt det der vist, at det der med, at du får flyttet rundt på nogle peanuts en gang imellem, det dur simpelthen ikke. Der skal ting og sager, der skal klar nytænkning, og når Sara Olsvig
kræver, at vi skal respektere deres idéer med, med den der rigsfællesskabs halløj, det ministerium, og vil ikke høre på, hvad andre vi siger, så synes jeg, det er sådan lidt, når man kræver at få det respekt, så skal man også vise respekt for det andres forslag. Og der har vi sagt, det der med at lave en turnusordning mellem formandskab og rigsfællesskabet, så længe vi stadig har rigsfællesskab, det vil gavne det langt bedre end det forslag, som så Olfi kom med. Samtidig med, at vi skriver, at vi skal erstatte bloktilskuddet med en afgift på 15 milliarder om året i løbet af 10 år. Der vender tilbage til lige om et øjeblik. Hvis vi lige vender tilbage lidt til den valgkamp, som partierne har ført, så kunne jeg godt tænke mig lige at snakke lidt med dig, Kim, om, at det har været en speciel valgkamp for Siumut, i og med, at der jo sådan set både har været en valgkamp for Siumut, men der har også internt i Siumut været en valgkamp imod hinanden. Meget hård, hvor I har haft Alara på den ene side, og så er der faktisk kommet kandidater til, som jo nærmest er kommet i protest mod Alara. Hvilke Siumut er det, der går til valg i morgen? Her, Siumut er gået til valg med 5 mandater. Så er det op til den enkelte borger og så tage sit kryds. Her, med hensyn til, at man slås internt, alle og enhver, der sidder her, også der har mandater, der er opstillede kandidater, slås jo for deres post, og slås for deres, kandidatur. Det er klart, de slås for deres kandidatur, men ja. Der er jo ikke nogen af de andre, der har, en kandidat, der stiller sig op og fører valgkamp mod den anden kandidat fra samme parti, stadig, som der har været. Ja, men stadig igen nu her, det er jo igen, hvordan og hvorledes den enkelte kandidat prøver at vinde vælgernes gunst på den måde, som han har gjort det. Og det er jo ikke kun den ene. Der er jo, de andre har også gået ud og meldt ud, hvordan og hvorledes de vil gå ind og gøre deres kandidatur. Men igen, vi har opstillet 5 kandidater, og det er Siumuts hovedbestyrelse enige om, de 5 kandidater, de er at finde på listen, så er det op til den enkelte vælger at gå ind og så vælge, hvilken kandidat de ønsker, der skal sidde. Men hvis man stemmer på den ene, risikerer man jo at få den anden ind i Folketinget. Det er jo et dilemma her. Men stadig igen, her, hvordan og hvorledes de forskellige stemmer fordeler sig og det hele. Her, Siumut har gået ind og sagt, her er vores kandidatur. Der er fra den ene side til den anden fløj, de er der. Det er op til de forskellige vælgere at afgøre det. Og det er de demokratiske spilleregler, der giver mulighed for det. Og det synes jeg, man skal respektere. Men er det det samme, Siumut vil kæmpe for? Hvis du har eller er på den ene side, så har du Jens Erik for eksempel, der dukker op i sit arbejdertøj og påstår, at han har et helt andet værdigrundlag end den anden kandidat. Det vil, altså, hvor er troværdigheden hen i partiet? Troværdigheden den er her. Vores mål er direkte nedfældet her på de forskellige ting, hvad vi gerne vil opnå fra Siumuts side. Og den er de gået til valg på, alle og enhver af de kandidater. Det er deres grundstamme inden for politik. Hvad de enkelte har ved siden af, det er op til vælgerne at sige, det er noget, vi ønsker, eller det er ikke noget, vi ønsker. Er der slut? I er gået til valg på en grundlovsændring. I vil gerne have faste sæder i udvalg, og det vedrører områder, som ikke er hjemtaget. Det drejer sig specielt om et sæde i udenrigsudvalget, i forsvarsudvalget, i retsudvalget og ikke mindst udenrigsnævnet. Hvor realistisk er det? Det er 4 ting, du nævner. Det er noget, vi vil kæmpe for, at vi får fremadrettet i horisont. Hvis vi kigger på det i horisonten. Men i dag kan vi få det af 2 veje. Det kan vi gøre fra valgperiode til valgperiode med en teknisk samarbejde med et bestemt parti. Men I vil gerne have det permanente plads. Ja, det er også derfor, vi siger, at vi står ved en skillevej. Vi bliver nødt til at forholde os til den fremadrettet. Derfor skal vi nedsætte en kommission, der skal vise, hvilken vej vi kan gå, hvor rigsfællesskabet stadig består, men med 3 selvstændige områder. Men en ændring af grundloven kræver, at Folketinget udskriver nyvalg. Ja. Det er vel ikke realistisk, at du spiller ud med nogle idéer, der kræver, at Folketinget skal udskrive nyvalg, fordi du vil have en fast sæde i et forsvarsudvalg? Nej, det er bare vigtigt at pointere, at vi bliver nødt til at skabe en ligeværdig forhold i rigsfællesskabet, i forhold til det ansvarsområde, som staten varetager. Men det varetager også på vores vegne. Derfor skal vi også have ret til informationer, men også have ret til at være medbestemmende i
ting, der vedrører vores egen område. Derfor er det også vigtigt, at vi fremadrettet kigger på grundloven, men jeg siger ikke, at vi skal ændre den fra dag et. Vi vil gerne have ansvar fra første dag, men det skal være fremadrettet, at man kigger på grundloven. Derfor skal vi også have nedsat en kommission. Men for at få de pladser nu i den kommende valgperiode, der vil vi indgå et samarbejde, teknisk samarbejde med Venstre. I er gået til valg på et arktisk ministerium, der jo er blevet skudt ned af dine partikollegaer her. I vil have en landsforsvar. Men hvordan føler du, at det er blevet modtaget? Altså, jeg vil næsten sige, det er nok mere korrekt at bruge ordet, det er blevet sablet ned. Hvis I har set de plakater, der er blevet hængt op, der er det jo simpelthen en sabel, der er blevet stukket ned igennem en isbjørn. Og jeg synes, at i den her valgkamp, der er der nogle partier, der har siddet og måske har manglet nogle konkrete forslag selv, og derfor har haft behov for at skyde de konkrete forslag, der har været på bordet ned. Vi er åbne over for at høre andre forslag. Vi vil gerne høre andre forslag, men det handler om, det er at speede processen op med de sagsområder, vi alle sammen gerne vil have, varetages bedre, end de gør os i dag. Der er en rigsfællesskabsminister. Statsministeren er rigsfællesskabsminister. Der er en minister for Arktis. Udenrigsministeren er minister for Arktis. Vi vil gerne slå de to ting sammen, så det bliver opprioriteret, og det ikke længere er et arbejde, man sidder og laver ved siden af en masse andet vigtigt. Så er der nogle partier, der har sagt, så kan vores formand for naalakkersuisut ikke mødes med statsministeren. Sikke noget vrøvl. Selvfølgelig kan en regeringsleder altid mødes med en anden regeringsleder. Ligegyldigt ministerium, der kommer ind som en eller anden stopklods imellem os og imellem der, hvor beslutninger egentlig bliver taget, nemlig af statsministeren. Du kan jo spørge omvendt, om tingene kører godt nok, som de gør i dag. I dag skal du ind til, jeg ved ikke, hvor mange ministerier, for bare at få søopmålingen til at køre bedre, for bare at få retsområdet til at køre bedre, for bare at få veterinærområdet til at køre bedre. Det her, det er ukoordineret. Vi skal frem og tilbage mellem Inatsisartut og Folketinget flere gange, før lovene kan træde i kraft for Grønland. Vi er nødt til at finde en ny måde at arbejde med det her. Men retsområdet kunne du ikke flytte ind under, for eksempel en arktisk ministerium? Vi er meget åbne over for at høre andre. Det er derfor, vi kalder det et rigsfællesskabsministerium. Rigsfællesskab og Arktis. Okay. Vi er meget åbne over for at høre andre forslag, men der er ikke kommet nogen andre forslag. Så vil jeg bare lige sige i forhold til det der med grundlovsændringen. Ja, det er rigtigt. Det er meget, meget svært at få en grundlovsændring igennem. Fra Inuit Ataqatigiit har vi jo sådan set for første gang sikret, at de grønlandske medlemmer har været faste medlemmer af udenrigspolitisk nævn. Udenrigsudvalget er noget andet. De arbejder med menneskerettigheder og nogle andre ting. Nævnet, det er det sikkerhedspolitiske. Og så forsvarsudvalget har vi også siddet som faste medlemmer i, ligesom vi har siddet som fast medlem som altid i Grønlandsudvalget og Miljøudvalget, hvor man arbejder med sæler, hvaler, makrel og sild. Så de udvalgsposter kan vi jo sagtens få, uden at få en grundlovsændring. Det ministerium er vel en død sild nu. Altså, man kunne ikke forestille sig, at IA rejser til Folketinget og kæmper for noget, som der ikke er opbakning for i Grønland. Det er også derfor, jeg siger, at jeg er meget nysgerrig efter at høre alle de andre meget konkrete forslag på, hvordan vi gør. Og vi vil også gerne høre, hvad de færøske medlemmer siger. Men jeg vil bare igen notere mig, at vi er de eneste, der har lagt et konkret forslag på bordet i forhold til at speede processen op. En hurtig kommentar, Sten. Jamen, jeg synes, at det er ærgerligt og synd og urealistisk, at EA vil tvinge Folketinget til at, eller regeringen, kommende statsminister, til at lave en ministerium og bruge ressourcer på det, når ressourcerne kunne bruges til retsområdet her i Grønland i stedet for. Jeg synes også, at det er synd, at man vil kræve en politik i forhold til Grønland og rigsfællerne, Færøerne for den tages skyld, når højeste myndighed i dag er hos statsministeren. Det vil sige, at vi skal til at gå en omvej og en ressourcekrævende ministerium for at løse nogle opgaver, som statsministeren har ansvar for allerede. Okay. Per Rosing, jeg kunne godt lige tænke mig lige også at spille den over til dig. I er gået til valg her på at droppe bloktilskuddet, som er på ca. 3,6 milliarder, og i stedet for at indføre en afgift, som skal være på 15 milliarder. Det er vel også håbløst? Nej. Altså, du kan jo ikke gøre noget, medmindre man gør noget i seriøst forsøg og indsats, så vil du heller ikke. Altså, du vil aldrig finde ud af det. Men vi har jo selvstyret, vi har selv ansvaret, vi er selv herre i eget hus, i hvert fald de fleste områder. Tiden, hvor vi tog til Danmark og sagde, høj, giv os lige 12 milliarder ekstra, fordi det synes vi vil være, den er vel slut? I løbet af de 10 år, der skriver vi, at det er uanset, om vi bliver selvstændige i løbet af de 10 år eller ej. Det forskellen er, at
Siden selvstyrekommissionen eller selvstyreloven blev lavet, der har vi jo haft en historisk indrømmelse fra Martin Lidegaards side af, hvor han siger, hvor stor en nytte Grønland har for Danmark. Og når du gør nytte af et eller andet, som du ikke ejer, så skal du give et eller andet for at få afgift eller gebyr, og det er det, vi er ude efter. Med den koloenorme hjælp og assistance, vi har givet Danmark, så skal det koste noget. Men vi har jo selv lavet selvstyreaftalen, og vi har aftalt et bloktilskud på 3,6 milliarder, så kan vi vel ikke rende og kræve, at det bliver firedoblet her få Hvorfor år ikke? Efter. Hvorfor ikke? Så det holder I fast i? Det holder I fast i. Det er en klar krav fra vores side af. Anda Uldum, vi skal også lige have jer på banen her. I har gået meget til valg på det her med at skabe vækst i Grønland. I har også råbt meget på, at de andre, der har siddet i Folketinget, I og Simut, har været usynlige, ikke har kæmpet hårdt nok, ikke har fået gennemtrump for de her ting. Men hvorfor stiller I overhovedet op til det her folketingsvalg? Fordi det er vores ret. Det er et mærkeligt spørgsmål. Men hvis man tænker på historie, så bliver det jo rimeligvis de store partier, der render med hver deres stemme. Hvad har I tænkt på, at I stiller op her? Ja, jeg er fuldstændig optimistisk anlagt, hvad angår, om demokraterne kan få et medlem stemt ind. Vi kan jo se, at der er kæmpe knidninger mellem de to store partier. Det, man skal være meget, meget blind for at kunne se det. De kan simpelthen ikke samarbejde. Man kan se under valgkampen baglandet, hvor hadske tendenser der har været. Det er jo selvfølgelig noget, partierne skal arbejde hen imod og få afviklet og talt sammen. Men vi vil gerne prøve at skabe en vej til, at det Grønland kan skabe. Vi kan skabe noget mere vækst i Grønland ved at række ud til det øvrige verden mere, end vi gør i dag. Og der ved vi, Danmark har fantastiske samarbejdspartnere ude i den store verden, som vi kan drage nytte af, så vi kan skabe vækst, så vi kan hjemtage områder, og så vi kan gøre de områder, vi allerede har i dag, bedre. Og en anden ting, så vil vi også arbejde for, at der kommer noget mere respekt for Grønland og noget mere viden omkring Grønland fra dansk side, fordi når man følger med i diverse debatter, så er det utroligt, utroligt let, man ved omkring grønlandske tilstande. Det her med samarbejde, det bliver kodeord til. Vi har lige snakket med Gubbe Kleist og Lars Emil om det her med samarbejde også. Og det klip, det kommer her. Da jeg selv kom tilbage til Folketinget, der havde jeg den der og fik ideen om den nordatlantiske gruppe og stiftede den sammen med Gubbe og Hygne efter valget i 2001. Så var det med et fællesmål, der siger at sikre større selvstændighed for Grønland og for Færøerne. Og det har vi opnået, og derfor har jeg ikke fundet anledning til at fortsætte det samarbejde. Fordi også færinger, også grønlændere, også danskere er forskellige. Altså det at være færing og det at være grønlænder er ikke længere nok til at danne basis for samarbejde. Så er det meget væsentligt, at de grønlandske folketingsmedlemmer samarbejder, arbejder sammen om de mål, som man sætter sig, og gerne med færingerne også, hvis det kan lade sig gøre. Så får man en langt stærkere position, end hvis man står alene. Samarbejde her, vi hører Gubbe Kleist her til sidst sige, det er meget vigtigt, at de grønlandske folketingskandidater arbejder sammen. Hvis vi kigger på den periode, der har været de sidste 4 år, der har været samarbejde om enkelte områder, men der har også været et manglende samarbejde inden for nogle vigtige områder. Man kan sige, at den indenrigspolitiske situation har vel smittet af på de folketingsmedlemmer, der har været. Det er vel ikke til gavn for Grønland? Jeg vil ikke sige, at der har været et manglende samarbejde i stort omfang. Jeg synes faktisk, vi har været meget gode til ikke at tage de grønlandske indenrigspolitiske ting med ned til Folketinget. Vi har samarbejdet, når det virkelig har galt. For eksempel juridisk faderløse, sælerne, valerne osv. Der er ting og sager, hvor vi godt ved, at vi skal samarbejde. Vi rakte også hånden ud i 2011 for at danne den nordatlantiske gruppe en gang til, som vi har gjort efter hvert valg fra 2001 til 2011. Men der ønskede Siumut at sidde med Socialdemokraterne. Det har vi respekteret. Og der vil jeg så bare sige, at vi fandt jo en måde at arbejde på, hvor vi havde vores eget sekretariat, et meget aktivt sekretariat. Så det handler også om, hvordan man arbejder. Og der vil jeg sådan set sige, at vi har jo så også oplevet i hverdagen, at forskellen på, hvordan man arbejder, jo så gør det svært. Så hvis vi skal samarbejde, så skal vi også være meget enige om, hvor aktive vi vil være. Men jeg vil også gerne lige sige til sidst,
Vi kan godt danne en grønlandsgruppe i Folketinget, hvis færingen ikke vil være med. Det vil vi meget gerne gøre fra Inuit Ataqatigiit. Kim Kielsen, hvordan sikrer vi, at de to folketingsmedlemmer, hvis det ene kommer fra dit, samarbejder om at komme igennem med de grønlandske ønsker? Selvfølgelig er det jo målet, at vi skal opnå så mange fælles ting for både begge partier, som der kommer ind. Men igen, at kigge tilbage på, vi samarbejder ikke på de og de områder. Det er som måde at sige, at Inatsiartut ikke samarbejder på 100 områder. Ud af de 100 områder, der bliver diskuteret dernede, det mest i øjnefaldene, det er de to områder, vi ikke samarbejder om. Så jeg er fuldstændig enig med Sara. Vi har samarbejdet med rigtig mange ting. Sjælskin, valer, alt. Uddannelse og det hele, de forskellige bedre kår for de, de mindre de udsatte i Danmark og det hele. Sådan forskellige ting, der er jo direkte fokus på de forskellige ting, vi gør. Men så har vi jo så forskellige mærkesager, som vi ikke kan samarbejde på. Men igen, det er få, men det er dem, som man synes, der gør mere i øjenfaldene. Så derfor, jeg synes nu, så de forskellige ting, vi går... Så du vil garantere et samarbejde mellem, hvis Siumut får en kandidat i Folketinget? Jeg hørte ikke, I vil garantere et samarbejde, lige meget hvem, der kommer sammen med måske Siumut i Folketinget? Vi kommer ind med hænderne udstrakt igen og igen, vil vi samarbejde med de forskellige parter. Men vi har stadigvæk gået ind og sagt, at vi samarbejder også med Socialdemokratiet i Danmark, teknisk samarbejde, fordi vi vil sikre os nogle pladser for de forskellige udvalg. Fordi som du går bare og står ud til siden, så får du jo ikke nogen mandat, der... pladser ind på de forskellige udvalg. Vi vil gerne have medindflydelse på de forskellige ting, som der er der. Derfor går vi ind og gør sådan. Og det er også derfor, vi vil opfordre alle. Vi skal lige nå, at de andre med, at tiden løber, Anda Uldum. Hvor vigtigt er det at samarbejde de to folketingskandidater imellem? Det er noget af det vigtigste, der overhovedet findes. Igen. Det store splid, der er mellem de to partier, det er så skadende for vores omdømme, så selv fagene. De siger, at de kan ikke se nogen formål i det, når der er så meget splid. Jeg vil så også sige, at vi har haft IA og Siumut i Folketinget siden 2001. Lad os få noget nyt pust ind. Lad os få noget ny energi ind. Lad os få noget nytænkning. En hurtig kommentar for dig, Sten. Jamen, hvis Grønland vil være med til at udpege statsministeren, så skal de pege på Adassut. Og der vil vi invitere, hvem det er, der måtte være den anden, der bliver valgt ind til Folketinget, til et samarbejde, sådan så vi samlet kan koordinere vores krav i forhold til Venstre. Den lige hurtige kommentar. Hvordan vil du sikre, at den indenrigspolitiske situation ikke smitter af på det samarbejde, der er i Folketinget? Det har vi allerede gjort i de sidste 4 år. Selvom vi har haft meget forskellige grader af aktivitet på vores kontor, og selvom vi har arbejdet meget forskelligt, så har vi jo koordineret på alle de store sager. Så vil jeg bare lige sige i forhold til det med færingene, det er én færing, der siger, at vi ikke, som påstår, at vi ikke kan samarbejde. Den anden færing sidder jo hos Venstre, ham der med stor sandsynlighed, som med stor sandsynlighed bliver valgt ind, kommer jo til at sidde sammen med Venstre, mens en tredje færing rent faktisk gerne vil samarbejde i en nordatlantisk gruppe, og det er Høgni Højdal fra Tjødvældig. Så lad os nu se, hvordan valget ender i morgen. Det kan godt være, at den ene færing, der ikke vil være med, ikke bliver valgt ind. Altså, hvordan man har plejet at gøre indtil videre, har jo ikke ført os til meget. Så jeg vil give andre fuldstændig ret i, at der skal nogle nye idéer, nogle nye mennesker til at tænke noget nyt og komme med nogle krav på vegne af det grønlandske folk. Kom med nogle helt klare krav. Vi er tunge på vægtskolen, og det skal udnyttes på det grønlandske folks vegne. Vi slutter med, at I hver får ca. 30 sekunder til at svare på et spørgsmål. Vi kan starte med dig, Sten. Når vælgeren står i stemmeboksen i morgen, hvilket spørgsmål skal han eller hun så stille sig selv? Jamen det, han skal spørge sig selv, det er, at vi har have indflydelse på, hvem der bliver udpeget som statsminister. Hvis ja, så skal man stemme på Adassut. Kim Kielsen, hvad skal vælgeren spørge sig selv om i morgen, når han står i stemmeboksen? Han skal gå ind og sige, hvad er det for en troværdig stemme, der skal være i Folketinget? Og her gå ind og overveje de forskellige ting, hans placering, hvordan og hvorledes kan de få medindflydelse på at nå de forskellige mål, som man har sat fra Grønlands side, og de vigtige områder, der skal overtages, og den rækkefølge, hvorledes de skal overtages. Og samtidig med udpegelse af statsministeren. Vi står direkte, hvor vi står, og så vil vi ønske dem godt valg alle sammen i morgen. Per Rosing Petersen, hvilke spørgsmål skal vælgeren svare på? Han eller hun skal tænke på at spørge sig selv, om det,
vi plejer at gøre indtil videre, hvad har det ført os til? Vi har over 60% fattige, og vi har en økonomisk situation, som gør os nødsaget til at tænke på fuldstændig helt andre baner, og det er utrolig vigtigt, at vi tager den derfra. Det er en af de vigtigste valg, der findes i Grønland nu, fordi der er nogle ansvarsområder, der stadigvæk er danske. Så Olsvig. Man skal spørge sig selv, hvem er kandidaterne, der er mest troværdig, som er mest sober, som er mest arbejdsom, og så skal man spørge sig selv, hvilke af partierne, der er i stand til at koordinere internt mellem sit arbejde i Inatsisartut og sit arbejde i Folketinget, og så skal man tænke på, hvordan Grønland skal repræsenteres udadtil. Ander Ullum. Det, jeg synes, at vælgerne skal tænke, hvem kan samarbejde, det kan demokraterne. Og de skal også tænke på, at folketingsarbejde, det er et fuldtidsbeskæftigelse. Der er rigtig mange af de andre partier, der vil benytte sig af dobbeltmandaterne. Det vil demokraterne ikke, kan jeg lige så godt sige med det samme. Men tænk på, hvem vil samarbejde, hvem er et frisk pust, hvem har energi, det har vi. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom, og godt valg i morgen. Nu er det op til dig, kære vælger, at sætte kryds i morgen. Vi dækker selvfølgelig valgaftenen, til den er slut, og de to kandidater er fundet. Det sker primært på KNR GL og så i radioen. Der kommer også et kamera med signal på KNR 2. Godt valg. Brug det nu fornuftigt.